Jamen, halløj med jer. Nå, så skal vi til at kigge lidt på det en gang mere. Og den her gang, der skal vi kigge på den her pooltester. PoolLab 1.0 fra Swim & Fun. Men inden vi kommer for godt i gang, så husk nu, det her det er min mening omkring, hvordan og hvorledes jeg synes, den her den er. Det er ikke ens betydende med, at det er en skinbarlig sandhed, men det kan være, at I kan bruge til noget. Selve appen kommer jeg ikke til at vise, hvordan og hvorledes den fungerer i dag, fordi den er simpelthen for omfattende. Den kan simpelthen så mange ting. Men man kan også sagtens bruge selve testeren, uden at bruge appen. I denne her video, der vil jeg vise jer, hvordan man tester alkaliniteten, pH og så kloren. Den kan teste flere ting, men princippet er det samme, så det er kun de tre, jeg så vil vise jer i dag. Og så lige inden jeg viser den, så er jeg lige her lidt info om, hvad den her den egentlig kan. Ja, men i år der skal jeg have testet sådan en PoolLab 1.0. Det er den helt nye. Og indtil videre har jeg jo prøvet at teste med teststrips og så også med piller, hvor vi så ligesom opløser dem i glasset for at se. Men nu skal jeg prøve sådan en digital pool-tester, og det er jeg sådan set lidt spændt på. Så lad os prøve at se, hvad der er i sådan en her. Lige prøve at åbne op og så se, hvad der sker. Jamen der er selvfølgelig selve pool-testeren her. Det kommer vi tilbage til. Så har vi noget pilleværk her. Den kan måle forskellige ting. Den kan måle pH, og den kan måle fri klor og total klor. Så kan den måle, hvad det hedder, alkaliniteten også. Og så også det stabiliserede klor, kan man sige. Den har den ligesom også. Så der er piller med til det, kan man sige. Godt. Og hvad har vi her? Så har vi nogle skruer. Det er jo så nok til bagsiden af den her, når vi kommer dertil, for der skal jo ligesom nogle batterier i. Så er der en sprøjte. Den var der. Og det er jo så til at dykke derned i, kommer vi nok også frem til senere. Og hvad har vi her? Så har vi nogle batterier og en brugsforvirring. Det må vi så lige kigge på. Og udover brugsforvirringen, så er der også den her pind, og det er en, man både bruger til at knuse, kan man sige, pillen, og til at røre det rundt, kan man sige, når det kommer ned i kammeret, men det viser jeg lidt senere. Hver gang man skal lave en test, så skal man så have nulstillet selve pooltesteren. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Når vi skal til at teste, så tager vi selvfølgelig hætten af her. Og så bruger vi så den her til at tage 10 ml vand op og lægge ned i kammeret. Nu har jeg så de 10 ml. Sådan der. Og så sætter jeg hætten på. Og så trykker jeg 0. Og nu er den klar til test. Det første jeg vil teste, det er alkaliniteten. Nu tager vi den i den rækkefølge, man alligevel skal teste. Det kan vi lige så godt gøre her også. Så jeg kommer pillen i uden at røre ved pillen. Sådan der. Og så skal pillen knuses, og der skal I altså virkelig bruge nogle kræfter til at opløse de her ting. Og den skal være helt opløst, inden at vi begynder at teste. Sådan der. Låg på. Og så tester vi for alkalinitet ved at trykke TA. Når I så er færdige med at teste, så skal I selvfølgelig have gjort kammeret rent.
Og nu har jeg lige hældt vandet ud fra kammeret af, og så det jeg simpelthen gør, det er, at jeg går bare hen, og så skyller jeg den ned i mit poolvand. Så vil jeg prøve at teste min pH. Så igen, jeg hælder vand i. Sætter kappen på. Trykker 0 for at nulstille. Og så er den simpelthen klar til at komme en pille i. Samme princip. Husk ikke røre ved pillerne, når der kommer dem i. Sådan der. Og så skal pillen knuses. Kappen på. Og så trykker vi pH for at teste. I med vandet igen. Sådan der. Låg på. Vi nulstiller. Og så er vi klar til at prøve at teste min klor. Og her er det vigtigt, når man tester kloren. Der er nemlig 2 forskellige piller. Der er den, der hedder DPD1, og der er en, der hedder DPD3. Og den, vi skal bruge til at teste kloren nu, det er altså DPD1. Låg på, og så tester vi så for klor. Sådan en digital pooltester her, den koster selvfølgelig noget mere end de her basismåder at teste sin vandkvalitet på. Men jeg vil også våge den påstand, at den digitale pooltester, den er altså også mere pålidelig. Og har du omkring de der 15.000 til 20.000 liter vand og op efter, jamen så kan det hurtigt blive en dyr fornøjelse, hvis du skal til at skifte alt dit vand, fordi du måske får klorlås. Og så de her penge, altså på sådan en digital pooltester, altså hurtigt tjent ind igen. Det er godt givet ud. Og så med den her digitale pooltester, jamen der kan man jo så teste mange flere ting med et værktøj. Og det er klart en fordel, når det er sådan, at man skal til at teste sine værdier. Og så i den her app, som så er med til den, jamen der kan man så registrere sine data, man kan taste sine produkter ind, og så kan appen simpelthen regne ud, hvor meget man nu skal dosere, hvis man er lidt usikker i det. Så mange af jer andre, så har jeg startet med at bruge teststrips, og så har jeg brugt de her glas, kan man sige, hvor det er, vi knuser piller i. Og så skulle man ligesom aflæse de her farver, og så indplacere dem i forhold til, hvilke værdier de havde. Jeg har den lille udfordring, jeg er farveblind, og det tror jeg måske også, at der er andre, der har. Eller så bare generelt har svært ved at aflæse de her farver. Og det er altså noget nemmere, når der ikke er nogen farver. Det er ren og skær tal, man skal kigge på, når det er, man bruger den her. Så lige en sidste ting. Hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind og abonnere på min kanal bagefter. Ellers så kommer jeg til at se din pool. Vi ses.